engang blive gammel, vil jeg nødt til at fortælle mine børn om 14 dage på Mallorca. Det er helt sikkert. Så, men altså, sådan kan vi ikke sige. Jeg synes, det er fint, folk tager til Mallorca. Men altså, det vil ikke være noget, der sagde mig noget. Men jeg kan ikke fortælle dig, hvad det er. Altså, der er et eller andet, der drager mig. Det er det fremmede, og jeg kan lide deres kultur. Jeg synes, det er pragtfuldt at se mennesker, der faktisk lever af ingenting. Og hvis der er noget, de er, så er de rent faktisk glade. På en eller anden måde er der en harmoni, og nu er det ikke for at sidde og tale religion, fordi det er ikke noget, jeg egentlig gør det i, men der er i hvert fald et eller andet, der gør, at de mennesker, de har en positiv livsindstilling. Selvom når de ser os, så ser de jo kroner og ører. Altså, jeg skal heller ikke lyde, som om jeg er naiv. Jeg er da udmærket klar over, lige så snart de ser en turist, så tænker de kroner og ører. De tænker da ikke, gud, hvor interessant, der kommer en og besøger os. Hej, farmand. Ja, jeg er sådan noget støvring. Ja, og så er det du. Yvonne, så er det altså hver uge. Der er lige så steder, jeg ikke kan. Jeg har problemer med mor. Det er mig, der har problemerne. Jeg synes, det er spændende at komme ud og ikke vide, hvad det drejer sig om. Og så langsomt tale, som det går. For i det øjeblik, du ved for meget, så vil du automatisk blive for velovervejet. Det ved jeg ikke. Så jeg ved ikke, hvad jeg forventer. Jeg forventer selvfølgelig at gå i junglen og opleve nogle landsbyer. Og se noget anderledes. Og jamen, altså prøve noget primitivt. Altså, jeg kan godt lide det der med at komme ud, hvor det er så primitivt, at det er lige på grænsen til at overleve. Ikke fordi det er ikke noget overlevelsesmanøvre, jeg skal på, men jeg kan faktisk godt lide, at det er så primitivt, at man kan se, at folk kan leve af ingenting. How much? Can I buy? Yes. Anybody speaks English? No English? How much? Yeah, it's rainbow. How much? Yeah, it's rainbow. For this? Yeah. How much? Yeah. How much? Yeah. One? This one. I want. Can I buy? How much? Yeah. Can I have? Yeah? How much? You did it? This? Yeah. Okay, so do you have a bag? Yeah. I have a plastic. Okay, so do you have a bag?
Are they gone, though? So I just take this? Hey, John, in the dinner. This? Yeah. Okay, I take? Okay. Det er easy. Det er easy. Det er easy. Hello, miss. Good afternoon, miss.